Hej, jeg skal fortælle jer lidt om vores projekt. Vi skulle lave et undervisningsforløb for valgfaget kunst og design, som hører hjemme på Hillerød 10. klasseskole. Fagets lærer og eleverne havde sammen besluttet sig for, at de skulle lave et forløb i naturalistisk iagttagelsestegning. Det, der er særligt ved den her klasse, er, at der er meget forskellige læringsforudsætninger hos eleverne. Det stiller naturligvis store krav til lærerens evne til at undervisningsdifferentiere. En anden udfordring var, at læreren tidligere havde gennemført tilsvarende forløb med eleverne, hvor læreren havde oplevet, at eleverne ikke var så gode til at have fokus på selve processen, men mere bare var optaget af det færdige produkt. Det blev så det centrale fokus i vores arbejde med undervisningsplanen. Det her med undervisningsdifferentieringen og at have fokus på, hvordan vi kunne gøre eleverne bedre til at fokusere på deres læringsproces. Vi brugte HIM og HIPPES helhedsmodel til planlægning af undervisningsforløbet. I forhold til elevernes læringsforudsætninger kan jeg sige, at klassen består af 15 elever. 7 har andet modersmål end dansk. Og hovedparten af de 7 er nye i Danmark og har ingen eller få erfaringer fra deres hjemland med kreative fag eller fag, hvor man skal reflektere over sin egen læring. Og derudover så har de også naturligvis alle sammen nogle ganske betragtelige sproglige udfordringer. I forhold til de danske elever var der ikke noget at bemærke, ingen speciel pædagogisk historik eller ingen speciel pædagogiske behov. I forhold til deres læringsforudsætninger er det også vigtigt at sige, at de havde et fælles fundament i forhold til, at de allerede havde gennemført et forløb i naturalistisk iagttagelsestegning, men med fokus på nogle andre genstande end det, de skulle koncentrere sig om nu, som var kroppen. Ja. I forhold til rammefaktorerne kan jeg sige, at det var jo så allerede besluttet for os, at det skulle være netop det her forløb i tegning med fokus på menneskekroppen. Og læreren havde besluttet for os, at eleverne skulle gøre sig erfaringer med forskellige materialer, f.eks. kridt, kul, tegneblyanter og forskellige typer papir. En anden ramme omkring vores planlægning var også, at de allerede havde det her fundament, eleverne, i forhold til begreber omkring tegning og teknikker i forhold til tegning. En anden vigtig ting at nævne er også, at der var ingen fra undervisningsministeriets side fastsatte mål at forholde sig til, og at vi havde mulighed for at forlade skolen på grund af, at eleverne har det her fag 2 gange om ugen af 3 timers varighed. Ja. Der var ikke nogen officielle fastsatte mål, men læreren havde lavet en formålsbeskrivelse for faget, som hed, at eleverne skal lære at undre sig over, analysere, diskutere og selv skabe værker inden for området kunst og design. Derudover skulle vi naturligvis også forholde os til folkeskoleloven, og de mål, vi udarbejdede, de afspejler blandt andet, at eleverne skal udvikle forståelse for andre kulturer, og de skal udvikle indsigt i egne læreprocesser gennem samarbejde. I forhold til udarbejdelsen af målene, så valgte vi også, at vi ikke ville lave forskellige mål for eleverne. Det synes vi ville være unaturligt, fordi at det er et fag, hvor fokus er netop på proces og på udvikling og mindre på produkt. Så vi valgte stilisering som vej til differentiering. Vi har også taget hensyn til, at der i de nye fællesmål er eksplicit fokus på den sproglige udvikling for alle elever. Så vi har
vi lavede sproglige mål, som var fuldstændig grundlæggende for de resterende faglige mål, som vi udarbejdede. Ifølge Pauline Gibbons, som er professor i andetsprogspædagogik, så er det også meget, meget vigtigt for især andetsprogselever at have faglige og sproglige læringsmål, fordi den type elever har svært ved at navigere i det informationsarv, de ellers oplever, at de er sat i. De skal ligesom have et fyrtårn i mørket og se hen mod. Lad os lige tage et kig på undervisningsplanen. På målene. Som I kan se, så er det første mål sprogligt. Efter forløbet kan eleven kommunikere om tegneproces, materiale og den menneskelige krop som kunstnerisk objekt. Mål nummer 2 kan eleven modtage og give feedback på en konstruktiv måde. Altså 2 sproglige mål, som er nødvendige, at eleverne opfylder, for at de kan opfylde de faglige mål. Mål nummer 3. Efter forløbet har eleven erfaret, at man kan blive bedre til at tegne ved at revidere sit arbejde og producere flere udkast. Og nummer 4. Efter forløbet har eleven gjort sig erfaring med forskellige typer materialer. Og det sidste mål. Efter forløbet kan eleven gengive i en tegning en skulptur af et menneske. I forhold til at arbejde med sproglig udvikling, så er det super vigtigt, at man arbejder med forforståelse. Så det var aktivitet nummer 1. Vi er nu ved Him og Hippies helhedsmodel. Det faglige indhold, aktivitet nummer 1 i vores undervisningsplan er forforståelse. I forhold til at lære nye begreber om tegneprocesser og begreber knyttet til kroppen. Noget af forforståelsen var naturligvis repetition, fordi de allerede havde arbejdet med tegning. De skulle også arbejde med noget nyt, som var kroppen som æstetisk og kunstnerisk iscenesat objekt. Og her skulle læreren inddrage alle kulturer i undervisning, så det ikke kun blev europæisk kunst, men at eleverne kunne vise og vælge kunst og tale om fra deres egne lande, fra deres egne kulturer. I forhold til, at begrebet var visuel kunst, var det oplagt at vælge teknikkerne visualisering og modellering som vej til at arbejde med forforståelse. Aktivitet nummer 2 valgte vi, at eleverne skulle på glyptoteket, hvor de skulle tegne et første udkast. De skulle vælge en skulptur hver, og så skulle de så tegne et første udkast af den her skulptur. Vi valgte glyptoteket, fordi vi mener, at det er de på den måde ved at se og iagttage rigtig, rigtig kunst ud i virkeligheden, vil få et andet stofligt og righoldigt oplevelsesrum. Blandt andet muligheder for at iagttage lys og skygge på nogle andre måder og proportioner. Når de så kom hjem på skolen, så skulle de så udarbejde flere udkast af deres tegning, indtil de nåede frem til det færdige produkt. Aktivitet nummer 3 er fremlæggelse i grupper med henblik på at konsolidere det faglige sprog og sprogliggøre og evaluere progressionen. Vi kan liste her på undervisningsplanen. Aktiviteterne, forforståelse. Det er også vigtigt at bemærke, det er, at eleverne, som har andet modersmål end dansk, udarbejder ordbøger med billeder, danske ord og sætninger og oversætter til modersmål. Der er altså en differentiering i forhold til stilisering. Det er jo ikke noget, de danske elever skulle gøre. Herudover så vil elever med andet modersmål end dansk også bruge for en hel række hverdagsord for at kunne tale om deres tegninger og de andre elevers tegninger. Altså ord, som de etnisk danske elever allerede kan. Så her var også en forskel i stilisering. Underviseren valgte, eller læreren på faget valgte, at lægge en ekstra undervisnings
lektion ind på selve museet, kun for de her elever, for at arbejde med det her sprog, som de havde brug for. Og der havde de også deres ordbøger med, som de så hele tiden kunne referere tilbage til. Altså ordbøger, som de selv havde udarbejdet. Aktivitet nummer to. Her laver eleverne de her tegninger fra det første udkast, som de laver på Glyptoteket, til en række udkast, eller gennem en række udkast, hvor de giver feedback på hinandens tegninger. Hvor de så til sidst ender med et produkt, som forhåbentlig skulle have en højere kvalitet, end det, de havde præsteret tidligere ved at bruge den her feedback-arbejdsmåde. Aktivitet nummer 3 her fremlægger eleverne i grupper om deres udkast og deres færdigtegning, hvor de skal forklare deres egen progression, og hvad der adskiller det ene udkast fra det andet, og hvorfor. I forhold til selve læreprocessen var vi blandt andet inspireret af Ron Burgers metode til systematisk elev-til-elev feedback. Og det havde ikke været muligt for eleverne at give den her feedback, hvis de ikke havde arbejdet grundigt med forforståelse inden. I tilrettelæggelsen af den sproglige stilisering anvendte vi Pauline Gibbons og hendes sociokulturelle principper for sprogudviklende undervisning. Hendes forbillede er Vygotsky. Man kan opsummere hendes standpunkt med at sige, at læring er noget, som foregår mellem individer. Og det er jo det, som vi ser ske i den aktivitet med feedback, at eleverne kommer til at reflektere over deres egen læring og deres egen udvikling ved hele tiden at give og modtage feedback på deres udkast. Man kan sige, at vi har valgt en læreproces, hvor eleverne har fået også de elever, som ikke har været vant til at arbejde på den her måde før, måske fordi de kommer fra skolesystemer, der hverken har fokus på selvreflektion eller på proces, men mere på produkt, og som også bruger det svage, at de har fået nøjagtigt de samme udfordringer som alle de andre elever. Til gengæld har de fået en del mere støtte. Og her er vi helt på linje med Pauline Gibbons, som mener, at eleverne lærer bedst, når de er et felt med altså en høj grad af udfordringer og en høj grad af støtte. I forhold til vurdering, så valgte vi formativ evaluering efter forløbet. Det er det, I ser hernede i aktivitet 3. Eleverne fremlægger deres arbejde i grupper, og det er en evalueringsform, som peger frem mod nye mål og ny læring. Men det fungerer også som konsolidering af begreber, når man hele tiden skal, også de faglige begreber, både alle de her hverdagsord, som dansk- og andetsprogseleverne havde lært, men for de danske elever også en konsolidering af de faglige begreber, de havde arbejdet med. Så kommer vi til resultaterne af vores projekt. Resultatet blev faktisk ifølge læreren, som vi interviewede efterfølgende, at alle elever leverede produkter af en høj kvalitet, og at alle var blevet bedre til at reflektere over og sætte ord på deres egen læreproces, og at flere elever var i stand til at huske begreberne efter noget tid. Og her sammenligner hun så med tidligere forløb, de havde gennemført i faktisk også inden for tegning, hvor eleverne ikke havde haft samme mulighed for at give feedback på hinandens arbejde, og derfor ikke har fået den mulighed for at reflektere over det, og heller ikke har været igennem processen med fremlæggelserne efterfølgende. Men læreren oplevede helt klart, at det rykkede noget i forhold til at leve op til de mål, der var sat for forløbet. Især i forhold til gruppen af elever med andet modersmål end dansk, kunne hun konstatere, at den sproglige stilisering gav gode resultater i forhold til faglighed, og i forhold til den sociale interaktion med de etnisk danske elever i selve undervisningssituationen.
Hun kunne også konstatere, at eleverne ligesom lyste op og blev mere motiverede, når de fik mulighed for at inddrage deres kulturelle baggrund. Altså hvor de fik mulighed for at vise og tale om kunst fra deres egen kultur. Dog synes hun, det var svært at stilisere gruppen af elever med andet modersmål tilstrækkeligt. Hun havde så valgt at lægge en lektion ind på selve museet, hvor de, mens de andre etnisk danske elever så tegnede, men det betød så, at faktisk at den her gruppe af elever med andet modersmål end dansk, de fik lidt mindre tid til at tegne. Men det var svært både at få tid til at stilisere dem tilstrækkeligt, uden at det ligesom, at der var en masse overflødig information for de andre elever. Så på den mere problematiske side i forhold til vores undervisningsforløb, kunne hun også konstatere, at det var ikke lige alle etnisk danske elever, der havde lige stor tålmodighed i gruppearbejdet. Så i nogle tilfælde blev andetsprogselever sat i en position, hvor de ikke fik sagt så meget som de andre elever. Og de blev ikke helt lyttet til at se på deres egne betingelser. Og også at den sociale interaktion, som så var i forbindelse med gruppearbejdet, den var en midlertidig karakter og ikke efterfølgende ændrede noget på, at gruppen af andetsprogselever er en smule isoleret på holdet. Ja, det var det. Tak fordi I lyttede.